der er et program, vi kan downloade fri fra internettet, hvor vi kan bruge den for at komme til hinandens PC, hvis man har brug for at have det. Og det er, du åbner en internetside, adressen her til toppen, det er 3w, og så ternweaver.com, og så enter du. Vi gør maksimeret siden, og så hernede, du kan se det, der står download now, it's free. En gang tryk her, så kommer det her. Du kan se på din computer, eller på en USB helst, jeg vil anbefale, eller køre. Men hvis vi skal køre, så kan vi sige det bare start den, altså køre her igen, og så start den, når den kommer i en side her. Vi kan også indstille det på vores computer, hvis det er. Men hvis vi siger indstille, så indstiller det på computeren. Men hvis jeg start, så kommer det den side her frem, med en accept her. Du skal også se det. Så kommer det den side frem. Her. Simpelt. Så der er en ID og en kodeord, password, hvor der skal man oplyse begge til sin partner, både ID og kodeord, for kan komme på hinandens computer. Hvis I skal gøre det og komme på hinandens computer, altså den andens partners computer, du skal bruge den ID og sætte den her flet, hvor der er blå, der sletter den, så kan man bare taste den, det man vil, eller det skal være sådan tal, ikke? Og så checken skal være her den øverste, som der er nu. Ikke her for eksempel, du skal file transfer, det skal være heroppe. Det er her, hvis du skal sende noget file til den anden, til denne ID. Så er du her, og så tryk på den her. Så kommer der en lille Windows frem, en lille, hvor der er også en flat i, hvis den er åben på den partners computer. Så kommer der den lille, der er en flat i, hvor det kan man sætte ID'en, eller hvad er det, kodeordene i det, og kan kontakte partners computer. Men hvis jeg taster her nu, for eksempel en anden, så siger den, der er ikke indtastet noget ID. Okay? Det er nøjagtigt det samme. Hvis lad os sige det, det er en computer her. Hvis det er en ID, der har jeg været hos, så siger jeg, gå på denne ID's computer. Men hvis han har åbnet den her side, som vi har det nu, så kan det godt komme en side, der er flet, vi kan sætte kodeord. Men hvis der er ikke, som er det, muligvis ikke vil gøre det, så siger det, der kunne ikke oprette forbindelsen til, kan ikke køre på partners computer, fordi den har det ikke tændt. Ellers, der var her et sted, som denne flet her, hvor man kunne skrive kodeord, hvor kan komme videre. Det var det simpelt. Jeg vil opløse og sige, hvordan kan man bruge TeamViewer. Håber kan benyttes. Fortsæt god dag. Hej.